Ja, det må jeg gerne. Hvilke år er vi i her? Jamen, vi er nok i sådan noget, der ligner 96, ja, okay. Tror jeg. Okay. Vi var lidt langsommere over i Vestjylland. Og kunne du spille guitar? Nej, det kunne jeg ikke. Altså, jeg startede med at spille klaver. Okay. Og så ville jeg gerne kunne spille til lejrbålet, ligesom de andre drenge i klassen. Ja. Og så var det ligesom alle, der bare spillede. Altså, men så i dag, hvis jeg ligesom skulle spille den i dag, så har det så udviklet sig lidt, så vil det lyde nærmere sådan... Hey! Yes. Hvor er